vågner op med The Voice præsenterer Elitegrillisten. Så er det tid til, at vi endnu en gang er trukket over i vores grillhjørne her til morgen hos, hos Elitegrillisten. Hvem fanden har taget min køl herovre? Han kommer ind hver morgen. Hvem fanden har taget min køl for helvede? Samtidig for at... Hvor fanden er min køl henne? Giver sådan nogle gode tips til, hvordan at... At hvordan man... Og hvordan man griller. Hvad er det for noget pis, det her? Må jeg gerne også sige godmorgen? Ja, godmorgen! Men jeg kan ikke finde mit koldhegn nu, ellers så kan vi ikke få tændt op i den grill, jo! Det ligger jo nede i grillen. Den er jo tændt. Hold kæft, man! Det er sgu da tændt op! Er der da tændt op i dag, eller hvad? Det gør jeg for en time siden. Ej, hvor er du god! Ja. Hold kæft, man! Så kan vi gå i gang lige med det samme, ja, jo! Ja, med det, vi skal grille. Jamen, nu skal du se her, nu. Jeg har kraftigt fået på en rigtig fed ting i dag. Jeg har 6 store rugbrød med, og det skal vi lave til ølbrød. God grillet ølbrød. Det smager kraftigt med lækkert. Det kan jeg godt sige dig. Opskriften på ølbrød, er det bare rugbrød, der bliver... Ja, det er kraftigt med lækkert. Det er bare rugbrød, der bare over i vand. Og så... jeg prøver bare masser af øl på, jo. Og så bare ud over grillen med det. Så laver jeg det. Plejer bare at lave det ned i selve kuglegrillen, jo. Så bliver det blandet med kul. Det er lige meget, så smager det. Det er grillesmag. Hold kæft, det er lækkert. Og lad os smage, hvor det er. Ej. Det er ikke miljøret. Helvede, nu går den ud, jo! Grillen går ud igen nu, ja, jo! Ja. Jeg skal lige have lidt lille her. Jeg tror allerede... Jeg tror, vi er mange, der allerede nu glæder os til at høre, hvad vi skal grille i morgen. Tilbage til dig, Jacob. Vågn op på The Voice fraråder, der er grillet indendøre, fralægger sig det sundhedsmæssige ansvar ved indtagelse af fødevarer udført som nævnt i indslaget. Et du selv kontakt af din læge. Mums.